Hvad siger YouTube, og velkommen tilbage til GTA! Yeah, vi spiller som Trevor, og vi skal tilbage ind til vores lille hus herinde. Det der gemmer sig en lille bitte mission, som vi skal prøve. Jeg håber lidt, skal vi se. Jo, jeg har fået skudt min mus op efter at have spillet pool senere. Eller før i dag. Whoopty. Ja, det var også mit hus, der var her, så det er jo fint, da. Kan vi så ikke lige komme ind i min mission her? Nej, det er sgu Michael. Åh, oh, er Trevor han er orange? Det er fandme Michael, vi spiller. Spændende. Trevor about? He's probably out somewhere drinking human blood or eating household pets. He's not that bad. Really? Really? Get a boat. And meet me under Raton Canyon Bridge. I'll be on the earpiece. Okay, nu er vi pludselig skiftet. Fuck, det er en fancy dirtbike, det der. Alright, so I'm taking a car to steal a boat, stick up a train and get some gold. That's yep. The size of it! Make it a fast boat! Ah, the logistical mind of Trevor Phillips. So no like problem, dude. Sometimes this is a high value courier service run by Meriwether. Ah, damn it, Lang. Meriwether? Tranquilo, Mike. This ain't a weapons train. It's goods too valuable to insure for air travel trade. Gold. Sometimes gold. Oh, det her hvor vi skal fuck det her tog herop. Sometimes enough for you, me, Ron, everyone. Fine. Like a mirage. Jeg kan godt huske, der var et eller andet med, at man skal fuck det op, men mere kan jeg ikke huske. Shopping list. We'll need some bombs. Okay. I'll pick them up when I'm back at the trailer. Back at the trailer? Where are you? We got work to do. Yeah, I know. That's why I'm getting changed. Whoa, getting changed? What have you turned into? All aboard! Oh, no. Well, we skal drive to well. Jeg kan ikke nå at læse, hvad der står. Vi skal bare til toppen, eller hvad? Fuck, det er vildt. Jeg er bange for, at jeg kommer til at køre ned. Jeg kunne ikke nå at læse, hvad der stod dernede på bunden, for jeg er lige lidt travlt med at fokusere på, hvad fanden jeg egentlig skulle. Howdy. Howdy, howdy. Okay, skal jeg bare styre toget, eller hvad er det, jeg skal? We've been rerouted. Sorry. Der er i hvert fald fart på. Kan vi ikke sige det på den måde? Jeg vil sige, jeg bliver bare ved med at holde W nede i håber om, at der kommer mere fart på. Okay. Hvad så? Go to the rail bridge. Det må være den store der. Jeg kan styre den på der. Whoop. Woohoo. How you doing? I'm living the life, my friend. This is quite a spot. Enjoy it now, because it's about to start raining fire. Shit. Let's get one cat in that world.
was a speed freak cannibal, what would I blow up a train? It's about fucking time! I'll be as quick as I can be. I gotta run a fucking salvage operation in here. Meriwether Fleet's here, bro! Bro! I'm gonna run out of bullets at this rate, come on! Hey, you ain't motivating me! I'm moving as fast as I can! I'm out here doing the hard work while you're in there relaxing. Find something! Der skal ikke meget til, for de der helikoptere, de springer, som ser af. How? Stop looking for your tiddler and find the loot! Woo! I got one of the bastards! It can't be this hard to find treasure in the magical train! I'm doing this as quick as I can do it! Hvordan fanden er det, du kom til at stå der? Speed you up, man. Hey, you sure about this cargo, man? I gotta keep looking. They're parachuting in now. You're taking too long, Porkchop. There's a lot of boxes to open, man. I just got a little deal. Han er død. Hvorfor kan jeg ikke bruge min minigun? Jeg kunne ikke lige lade være. Jeg vil sige, jeg troede faktisk, at det var mit maskingevær, at jeg skulle bruge. Ja, den der... Nu skal du ikke holde loven over mig. There we go. Down river. Feminine. Nyn. Chase. Jeg lige at jeg kan styre på dem på den måde her. Wow. Wow, wow, wow. Og så er vi fri. Pis. Så kommer den der cinematic der, hvor man så er fri og alverdens ting, ikke? Woohoo! Ja. Man kan jo næsten flyve med den her. Have been since we put you in the ground. Hey, you had your savings. That I couldn't access because you blew the identity. You know, jeg bliver aldrig træt af det, selvom det får det hele her. Get a trial just popped up in Superman.
Transport's taken care of. Ron's dependable, you see. Nej, så skulle du ødelægge det. Get to the getaway vehicle. Jeg tror, jeg tager den der lille dødt bil der. His and hers, huh? His and hers. Okay, jeg tager den dødt bil der. Bare ikke som den person, jeg ønskede. Yep. And so we did that, klarede that. Nemlig. Så vil jeg gerne over til... Kom så ud. Så vil jeg gerne lige over til Franklin her engang. Ja. Tally's on the line too. Hey Trev. Alright. I need your whole crew over at Cape Catfish. We're moving on the chemical weapons plant. Nah. I just gave something to Lester. I need to deal with some stuff. Get back to Los Santos. Just, give me a week. We got the equipment with your Polito money. The gangbanger's already on the way. The window's open, my friend, and you are jumping out of it. Shit. Los Santos ain't going anywhere, bud. Det var træls, hva'? For fuck's sakes! Jeg havde lidt håbet. Jeg vil gerne lige prøve at have fat i sådan så... Hvor lad det være? Jeg vil nemlig gerne ind og have fat i sådan et jetfly der. Hey! Du! Du smadrer heldigvis ikke bilen, fordi det kan jeg godt for dig så. Det er en bitte Audi her, tror jeg. Det ligner lidt en Audi. Så den låner vi lige for, at vi kan komme ind. Jeg ved ikke, om det er... Kan den ikke engang få fart nok på sådan en lortebil her? Jeg vil bare gerne ind og have en, et jetfly. Jeg kan da ikke helt huske, hvor svært det er kun online. Der er lavet den samme bil, der kørte ind i mig før. Excuse me, my car. Hey. Kan den få farten nok på, tror vi? Overhovedet ikke. Det skal da også være så svært at komme derind. Wow. På grund af, du gjorde det der, ikke? Så blev du nødt til at låne en bil. Se, den er faktisk hurtig nok, den her bil. Og du nok det med en til, som den jeg havde før. Epic! I believe I can fly. Kom så. Yep. What? Plejer der at være så meget politi?
Jeg er død. Jeg kan jo ikke. Jeg var ikke klar til at gøre så meget. Jeg synes det ikke, der plejede at være så meget. Det skal jeg nok indrømme. Det gider vi ikke engang at prøve på igen. Det var lidt et helvede. Og så tænkte jeg, der hvor jeg var henne, så tænkte jeg, det er ikke så svært derovre, fordi der var ikke så mange. Men de kom der vist bare derovre. Man kan ikke på en eller anden måde snige sig ind. Halløj. Sådan en grim farve jeg har. Skal vi se, hvor er B? Yep, I know. Må vi lige køre tilbage og hente en bitte helikopter? Dude. Tager vi den der sportsvogn der i stedet for. Sådan tror jeg, den kan køre lidt hurtigere i hvert fald. Det er sjovt, hvis man lytter efter, ikke? Så lyder det virkelig som om, at den her lyd i bilen kommer fra de gamle spil af os. Helt vildt. Jeg vil så sige, jeg tror også, de har genbrugt nogle af spil, eller nogle af lydene hedder det. Og måske bare fikset det lidt, så det lød måske lidt mere bedre og sådan lidt, men ellers så bruger de nok meget det samme. Hvorfor? Nu ser vi lige, hvad Michael han har, ellers så stopper vi. Jeg gider ikke Trevor lige nu, han er træls. Han er mega træls. Det er også den derude. Kan vi så ikke tage et eller andet fly derud? Så vi lidt undgår den lorte bil her. Hello, IT guy. What's up, bro? Look, I know you aren't still fixing computers for a living. When you gonna throw some work my way? Hey, if you're right for a project, I'll be in touch, okay? Okay, but don't forget about me. Don't forget about me. Don't ever forget about me. I'm your only one to have. Don't ever forget. And you aren't fixing any computer anymore. Your only existence is for me. Jeg keder mig. Okay, måske. Du er flere der. Nå, der er kun den der tilbage. Dammit. Nå. No. Der er ikke så meget andet at gøre end at bare drage derudad. Nu tænker jeg, at jeg ikke vil spørgsmålet om, at vi kan nå den, eller om vi skal tage den i næste episode. Spørgsmålet er, om vi så kører derude nu, og så gemmer vi derude. Så er vi nemlig klar til næste episode. Den bil af dem, de er da godt nok slynget rundt, som om det var en fjer. Det var det helt vildt. Boom! Så
Sorry. Det skal vi ikke gøre, fordi så ender vi et sted, vi ikke skal være. Jeg vil sige, de her lille bybiler her, de skal ikke, de skal ikke så stærke ud i det terræn her, det kan man da godt se. Den klarer de ikke så godt. Må jeg sige, måske var jeg også lidt dum, og så vælger jeg bare at køre den offroad. Så fordi nu skal jeg forbi det der, så jeg vil gerne lige finde en anden vej. Jeg skal ud til motorvejen derude og lige have fat i en bil. Der er kun én i hjulen, der sidder fast. Positivt. Altid tænk positivt. Og selvom din bil den er røvsmart. Jeg ved ikke lige, hvad vi skal tage. Nope. Ja, hvad er den der? Så døde han. Hey. Hallo, abbi. Nå, no, 3 stjerner. Sådan. Det var ikke lige planlagt, at det skulle gå sådan der, men shit happens. Men der skal jeg ikke ned under her. Må vi lige få ændret? Nej, hvorfor er den så lang? Lad mig da komme ned. Hey, der er sådan en lys på. Yay, jeg kan se. Virkelig. Åh, heldig er der godt nok ikke med mig i dag. Det er det godt nok ikke der. Det er også ved at have taget så lang tid om at køre et sted hen. Og man dør bare fra politiet efter sig og smadrer det hele. Wow. Ved du hvad? Så stopper vi sådan lidt ind til siden her. Så gemmer vi lige en gang. Spændende. Gemmer vi lige en gang. Og så siger vi sådan lidt tak for smidt YouTube. Vi ses i næste episode af GTA 5. Og have det nu godt så længe, til vi ses næste gang.
Hej.